gerne vil være instruktør i sans, så det er altid godt selv at have prøvet at gå til det selv, fordi så ved man lidt om, hvad sans-konceptet indeholder. Og hvis man så kan mærke, at man har en instruktør gemt i maven, så skal man selvfølgelig komme på kurset. Og nogle gange, så er det, hvis man for eksempel er vant til at undervise i dans eller i gymnastik, altså noget, hvor man bruger musikken til også at bevæge sig i nogle koreografier, så kan man komme, og så kan man måske slå pjalterne sammen med en, som omvendt er vant til at undervise eller har nogle erfaringer inden for sangdelen. Så kan man nemlig godt være instruktør sammen med en anden. Og så er der jo også nogen, der simpelthen kan begge dele, og så er det jo ekstra, ekstra fint. Men det er klart en fordel, at man har lidt erfaring at trække på, fordi det er, vi stiller selvfølgelig nogle krav til, at det bliver ordentlig kvalitet, fordi det er også det, der gør, at folk har lyst til at komme og blive ved med at komme. At man har styr på at kunne igangsætte en sang, at man kan holde rytmen, og man kan tælle melodien, og man også kan vise en koreografi. Men man får koreografierne og sangene og teksterne og det hele, det får man på kurset. Så der er en køreklar plan, man egentlig bare kan gå ud fra. Så man skal ikke selv være Ole Opfinder og finde på det hele, men du skal være vant til at give det videre og have lyst til at give det videre. Så skal man nok klare det.